10 sange og deres sms-koder. Nu skal vi altså finde ud af, hvilke 5 melodier, der går videre til superfinalen. Og vi tager altså lige sms-koderne en gang til. Ja, hvis du vil stemme på sang nummer 1, vi to med brug for dig, stem sang 1 og 5 til 12. Vil du stemme på Niklas med melodi nummer 2, 1 sang 2 og 5 til 12. Vil du stemme på Ingrid, familien min bedste ven, skriv sang 3 og 5 til 12. Vil du stemme på Anna med Jeg kunne alt, skriv sang 4 og 5 til 12. Vil du stemme på The Futures med Jen, skriv sang 5 og 5 til 12. Vil du stemme på Tøserne for tredje med Venner, skriv sang 6 og 5 til 12. Hvis du dig står for det bedste med sangen Kom vis dem, hvad du kan, skriv sang 7 og 5 til 12. Vil du stemme på Karoline med Fanget i et eventyr, skriv sang 8 og 5 til 12. Vil du stemme på melodi nummer 9, Pelle B, kun 9? Vil du stemme på melodi nummer 10, Sara og Julia, Simon Sommer og Sol, skriv sang 10 og 5 til 12. Nu tror jeg, at alle er ved at have forstået det. Jeg skal så nok lige sige, at man altså kun må stemme én gang på hver sang, men altså gerne på flere forskellige favoritter. Ja, og mens du sidder derhjemme og motionerer tommelfingeren, så synes jeg, vi skal have noget mere godt musik. Det er nemlig sådan, at når du har sovet 36 gange, altså den 1. november, så starter Danmarks Radio en helt ny børnekanal til dig. Den hedder DR Ramasjang, og den har naturligvis sin helt egen nationalsang. Og den er skrevet af farfar, som du måske bedst kender fra Bispers Højsystem. Ja, og til at synge sangen, der har vi det års vinder af DM i børnerap, nemlig Honning, og han kommer her! DR Ramasjang. Alle passagerer bedes med det sikkerhedssele, da det er klart med masser af sjov og god bang. Vi kommer ind i storbyen, hvor alt kan ske, og det er ikke kun i storbyen, at man altid ved, at hele byen kan du høre det nyeste, og hele byen kan du høre det sygeste. Jeg bedre sig, når de får mig til at grine, jeg hænger ud med, jeg kan få sine, og hop kommer der en skærm, som man altid kan se, når der går Ramasjang i det tema. Lad os så komme i gang, for en tid, så det går Ramasjang. Alle sammen, lad os så komme i gang, for en tid, så det går Ramasjang. Så kommer vi over til parken, ja, forbi fungerne, det fyrer på bakken, ja. Det hører solen, som skinner, og fugle kvider, det der står min ven Bamsen. Vi hopper ned til nørrene, der har det socialt, og de fortæller os, at kyllinger, de kommer fra æg. De siger til os, at vi skal hoppe ind i skoven, mand, så kan vi lege med en æg og til plads, ja. Lad os så komme i gang, for en tid, så det går Ramasjang. Alle sammen, lad os så komme i gang, for en tid, så det går Ramasjang. Så vil jeg svare, mand. Jeg gør jo lige holde spil, så der bare er land. Jeg bestemmer Martin, han er spilsmester. Der kommer på alle gæster. Lad os på, du må kan svare dig nu. Ellers var det ikke bare dig du. Men løb på en garage, der bygger i en højkanon. Nå nej, jeg kan se det på højkanon. Lad os så komme i gang, for en tid til det går Ramasjang. Alle sammen, lad os så komme i gang, for en tid til det går Ramasjang. Det vil stave med de vildeste fester, og det vil stave med de vildeste gæster. Og det kan vise, der er det fedeste musik der. Det præsenterer lige i sig som danser der. Og hvor vi rytmen op og ned, og kom i gang, finde spil, der bliver bedre og bedre. Så er der de alle folk, de begynder at grine. Så vi sidder den igen, og vi er bare sige. Kom tid til det går Ramasjang. Alle sammen, lad os så komme i gang, for det tid til det går Ramasjang. Lad os så komme i gang, for det tid til det går Ramasjang. Alle sammen, lad os så komme i gang, for det tid til det går Ramasjang. Mine damer og herrer, giv op for Honning! Det er også vinder af DM i børnerap, og nu står han altså her i dag. Jeg synes, at han rapper super fedt. Ja, det gør han altså også. Så mange af jer sikkert ved, så er det altså ikke første gang i år, at der er afholdt MGP. Og tidligere, så kaldte man det jo børne-melodikampri. Det hedder det altså ikke mere. Nej, og for præcis 18 år siden, der startede det allerførste børne-melodikampri. Og dengang, der var der ikke noget, der hed SMS. Så det var kendte mennesker som Finn Nørbegaard og Trine Dyrholm, der var med til at bestemme, hvem der skulle vinde. Og det var et radioprogram, så vi har faktisk ikke så mange billeder derfra, men I kan se nogle af dem her. Der står Finn og snakker. Ja, så har vi deltagerne. Det er Trine Dyrholm med den gule mikrofon, og Finn kigger